Det udenrigspolitiske selskab sætter i en foredragsrække om den danske fysiker Niels Bohr fokus på naturvidenskabens internationale aspekter og dens relevans for dansk udenrigspolitik. Og det skal lige siges, at foredragsrækken arrangeres i forbindelse med fejringen af Niels Bohr Instituttet og som optakt til et nationalt videnskabsår i 2022. Fra midt-50'erne har Niels Bohr Instituttet spillet en rigtig fremtrædende rolle i åbningen af forbindelserne mellem øst og vest under den kolde krig. Instituttets ry for forskning på højt niveau og for dens internationale karakter var væsentlig for genoprettelsen af både formelle og uformelle samarbejder på tværs af grænser. Dette bragte en ende på blandt andet Sovjetunionens isolation, der gik tilbage, langt tilbage før krigen. Men hvordan kan forskning i dag bygge internationale broer mellem lande og geopolitiske spændinger? Og hvordan ser det ud på området for det internationale rumforskning på Mars? Så i dag kan vi byde velkommen til lektor i astrofysik og planetforskning ved Niels Bohr Instituttet, Morten Bo Madsen, som vil fortælle om sin mere end 25 års personlige erfaring med NASA-landede missioner på Mars. Og vi hører også lidt om, hvordan processen med det internationale samarbejde foregår. Så velkommen til. Tak skal du have, og tak til jer fremmødte. Jeg blev bedt om at tale om private aktørers indflydelse på international rumforskning, og det måtte jeg sige, det ved jeg ikke noget om. Jeg har lige været vært for et møde på et af de hold, jeg arbejder sammen med, så det kunne jeg ikke sådan rigtig forberede, men det har været rigtig sjovt at forberede det her. Jeg har fået at vide, at jeg skal stå stille. Det er lidt svært. Men det har været rigtig sjovt at forberede det her, fordi jeg er sådan kommet tilbage i tiden og har mødt nogle af de gamle venner igen, virtuelt eller i hukommelsen, og det har været helt sjovt. Jeg har en slide med links, som jeg plejer at vise til sidst. I får den lige med det samme. Jeg ved ikke, om I kan tage billeder af den. Den bliver sendt ud også. Men alt, hvad jeg viser her, er noget, næsten alt i hvert fald, er noget, der er tilgængeligt på internettet. Hvis ikke det var, måtte jeg ikke vise det. Så det er sådan, når man er på sådan en mission her, at så får man lov at få adgang til data i det sekund, der rammer jorden. Det vil sige, at vi deler alle, der med på missionen, får adgang til alt videnskabelig data, men vi kender ikke alt ingeniørmæssig data. Og der er nogle sjove historier undervejs, som jeg måske kan fortælle, hvis jeg husker det. En anden ting, jeg vil sige til jer, det er, at hvis jeg siger noget, der er helt hen i vejret, så spørg mig det samme. Stop mig, i stedet for at sidde og klø jer i nakken over, hvad det var, han mente med det. Hellere få det afklaret med det samme. Men jeg vil fortælle om den bil, I ser heroppe, det er Perseverance. Og det er den, jeg arbejder på for øjeblikket. Men jeg vil fortælle, hvordan det hele startede. Og jeg vil også fortælle, jeg har et logo i jakken her. Det er vores missionslogo, det er Perseverance-logoet. Og så er jeg tilknyttet nogle af instrumenterne ombord. Der er 7 instrumenter ombord. De blev udvalgt blandt 58, der bød sig til. Og det er sådan, det foregår. NASA laver en announcement of opportunity, og så kan folk, der har en god idé til at løse nogle af de problemer, som Perseverance skulle ud og løse, de kan foreslå instrumenter ombord. Og jeg er tilknyttet MastCam, Moxie og SuperCam. Og MastCam er kameraet, jeg kommer lidt tilbage med det her, MastCam er kameraet, Moxie er et teknologieksperiment, der skal producere ilt, og SuperCam er også et rekognosceringsinstrument ombord. Men det hele startede egentlig med Jens Martin. Eller man kan sige, at det startede med Tycho Brahe. Men så døde han, og så gik der lang tid, hvor der ikke skete så meget herhjemme. Og så blev Jens Martin interesseret, Jens Martin Knudsen, han blev interesseret i Mars. Og det skyldes, at han var ekspert i meteoritter og havde studeret det ved hjælp af en teknik, der hedder Mössbauer-spektroskopi. Og den vil jeg ikke gå ind på teknikken i. Men han blev så interesseret, da der var en gruppe af meteoritter, som forskere rundt omkring i verden mente, kom fra Mars. Og så tænkte han, dem vil jeg studere med Mössbauer-spektroskopi. Og så kan han så til at læse alt, hvad der var lavet på Mars. Alt, hvad man havde lavet af undersøgelser ude på overfladen, og alt, hvad man havde lavet igennem kikkerter. Og billedet derhen til højre, det stammer fra en Viking-mission, som NASA lavede i 70'erne. Og den bestod af 2 kredsløbssonder og 2 landere. Og formålet med dem var at kortlægge Mars fra kredsløb, og finde ud af nede på overfladen, om der nogensinde havde været biologi. Man fik ikke noget klart svar. Men det, Jens Martin fandt ud af ved at læse om Mars, det var, at
Hvis man kender mineralogien af jernforbindelserne, så kan man sige noget om vands historie på overfladen. Hvordan har vand vekselvirket med sten Mars-overfladens mineralogi og ændret den med tiden? Og det bliver reflekteret i den mineralogi og mineralsammensætning, man kan finde på overfladen. Ikke mindst i støv og jord, fordi det er de fineste partikler, det er dem, der må formodes at have reageret kraftigst. Så det var hans hypotese, at det må kunne lade sig gøre. Og så tænkte han, at Mössbauer spektroskopi må kunne levere svarene. Og det var den teknik, han var ekspert i, og det var sådan, vi lærte hinanden at kende, for det var jeg også. Og han var opponent på min PhD om Mössbauer spektroskopi af magnetiske egenskaber og små partikler. Ja, Mössbauer spektroskopi, det er en kerneteknisk metode, hvor der er nogle energiniveauer i en kerne, der hedder jern 57, og den udgør 2% af alle jernkerner. Og det vil sige, at i alt jern og alle jernforbindelser er der jern 57. Og det, der så er fedusen ved jern 57, det er, at man kan sidde derinde på kernens plads og kigge ud på elektronerne og finde ud af, hvordan er de ordnet. At spinder de? Ordner de sig magnetisk? Og hvordan er symmetrien af de atomer, der ligger tæt omkring? Man kan se helt ud til de næsten nærmeste naboer. Ikke kun det nærmeste atom, og heller ikke det næste. Og det næste, så begynder det at knive og kigge længere væk. Men man kan se langtrækkende orden. Og det, der er den store fedus ved Mössbauer spektroskopi i forhold til røntgen for eksempel, det er, at man er ikke afhængig af, at der er nærorden. Det virker også i amorfe materialer, glasagtige materialer, og ikke kun i krystaller. Så det var ultrakort om den. Mars, jeg regnede med, at der ikke er nogen her, der er eksperter i Mars. Og det, jeg lige vil sige om Mars, det er, at den er cirka halvt så stor som Jorden, vejer groft sagt 10% af, hvad Jorden vejer. Den har et meget lavt atmosfæretryk. 0,5% af, hvad Jordens atmosfæretryk er. Og næsten hele atmosfæren er kuldioxid. Så det er en helt anden verden, end vi har her på Jorden. Og når vi skal derud, så skal vi lære at leve i det miljø. Og trykket er så lavt, så vi kommer ikke til at leve i det uden en rumdragt, en eller anden form for trykdragt. Men vi kan bruge CO2 til at sikre, at vi kan komme derfra, og det kommer jeg tilbage til igen. Så er der jo gravitationen på overfladen. Man hopper lidt højere, fordi tyngdeaccelerationen er lidt under 40% af, hvad den er her på Jorden. Og det kan man også se på de maskiner, vi har sendt derud. Det er en lille smule spinklere, end man nok ville have designet dem, hvis de skulle virke på Jorden. Det her er et kort over den indre del af solsystemet, af de vigtigste dele. Man kan sige, at solen er i midten. Den blå cirkel der, det er Jordens bane, og den er næsten cirkulær. Lidt længere ude, der er Mars' bane, og den er i gennemsnit cirka en halv gang længere ude. Der er cirka, hvor langt er det, 150 millioner kilometer ind til solen herfra. Og der er så cirka 225 millioner kilometer fra solen ud til Mars. Og det vil sige, at afstanden mellem Mars og Jorden varierer mellem ca. 55 millioner kilometer og 250 millioner kilometer. Og det vil sige, at man kan ikke styre en maskine på Mars med en joystick. Den korteste tid, envejs lystid, vi vil have, det er 4 minutter. Og det kan være op til 26 minutter. Så hvis man forsøger at styre et eller andet med en joystick, så går det galt. Så kører man ud over en skrænt eller et eller andet. Så det er ikke sådan, vi gør det på Mars. Der programmerer vi om natten, sender noget op kl. 10 om morgenen, og så ved vores maskine deroppe, hvad den skal lave hele dagen, inklusive sende data hjem til os. Og baseret på de data, tager vi så beslutninger over, hvad skal den lave dagen efter. Så det er sådan et meget kort træk, hvordan styrer vi noget på Mars. Og min første erfaring, den er med Mars Pathfinder. Og jeg kunne have fortalt en lang historie af, hvordan det her startede, men så har vi ikke, det kan vi ikke rigtig nå. I kan læse om det i et tidsskrift, der hedder Dansk Selskab for Rumforskning. Der er skrevet et kapitel om Jens Martin og hvordan det hele startede. Men Pathfinder-landeren, der fik vi lov at udstyre den med nogle små magneter. Og det er dem, der er tegnet med rødt her på tegningen til venstre. Der er sådan en oversigt over, hvad der er magneter på. Og ideen med dem var, at man kan finde ud af noget om mineralogien af støvet på Mars, uden at have et Mössbauer spektrometer med. Et Mössbauer spektrometer, det er noget, som måske vil koste 5 millioner euro at lave til en rummission. Og det fandt vi hurtigt ud af, at det er ikke realistisk i Danmark. Det vil ikke skaffe de penge. Så det bad vi nogle tyskere om. Og så fik vi lov at lave det her, som er relativt simpelt. Det er nogle små plader, de blev lavet af magnesium, og så har vi bygget permanente magneter ind i dem. Og man kan ikke se magneterne udefra, så det mønstre, der dannes der, det er støv, vi fanger fra luften. Og det, vi fandt ud af med det støv, det var, at noget af det er mere magnetisk end andet. Og vi fandt ud af, at
der er et eller andet kraftigt magnetisk mineral i noget af støvet. Men som altid, når man laver sådan et eksperiment, så får man flere spørgsmål end svar. Der opstod en masse nye spørgsmål, og et af de spørgsmål, vi var interesseret i, efter at have lavet det her eksperiment, det var, hvor meget af det luftbårne støv på Mars er egentlig magnetisk? Det vi kan... Ja. Det siger noget om, hvad det er for mineraler. Der er nogle jernoxider, der er magnetiske, nogle er ikke magnetiske, og det fortæller sig lidt om overfladens historie. Hvordan laver man de her? Det afhænger af pH og oxidationsforhold og sådan noget. Ikke? Hvis man oxiderer ting langsomt, kan man få noget, der er mere magnetisk, end hvis det går hurtigt, for eksempel. Så det kan fortælle noget om den slags ting. Og jo mere præcist vi kender det, jo mere viden får vi om, hvordan de her partikler er dannet. Men det vi fandt ud af ved det her, det var, at fordi støvet er rødt, så regnede vi med, at det var relativt rustent. Og vi fandt også ud af, at de havde nogenlunde samme farve som himlen. Jeg kan ikke se himlen, men det kan I sikkert. Himlen på Mars er rød, fordi der er støv i den altid. Og når vi fanger de her små røde partikler, og de alle sammen er røde, og faktisk efter alt, hvad vi kunne se, havde samme farve som himlen. Og vi ved fra lysspredningsegenskaber af de partikler, at de ikke er større end allerhøjst 3 mikrometer i diameter. Når vi har 3 mikrometer partikler, der fordeler sig, som de gør på de her magneter, så må de mineraler, der er i dem, være meget små, meget mindre end 3 mikrometer. Og det kunne vi ikke forestille os, kunne dannes andet end i vand. Men der tog vi fejl, skulle det vise sig. Og det er en anden ting, der er lidt sjovt. Jeg blev interviewet af Politikken, af en journalist fra Politikken, og heldigvis så gav han mig artiklen til korrektur, for jeg var kommet til at sige til ham, at det her det er en dansk-tysk-amerikansk mission. Og når man ser på, hvordan fordelingen er af udgifterne til den, så er det helt tydeligt, at det er nok snarere en amerikansk-tysk-dansk mission. Amerikanerne havde postet $250 millioner i den, og det var for at vise, at det kan lade sig gøre for et næsten symbolsk beløb at lande noget på Mars, der virker. Og tyskerne havde gjort, at de havde leveret dele til kameraet, der gjorde, at det kamera var ikke bare et kamera, der skulle vise, at det måtte komme godt ned, men man kunne lave science med det også. Og det var tyskernes bidrag. Det betød, at ham, der havde foreslået kameraet, han kunne levere et kamera til NASA for $5 millioner, som havde en kostpris på $8 millioner. Så tyskerne leverede $3 millioner, og vi leverede de der magnetplader, som vi lavede for et par hundrede tusind. Og så gik det op for os, at vi skulle være med til at passe kameraerne, da vi var landet, og det havde vi ikke søgt penge til. Så det endte med, at vi måtte betale 2/3 af udgifterne selv, men det var det hele værd. Det var en fantastisk oplevelse. Og det gjorde så, at vi mødte en masse kollegaer, blandt andet nogle tyskere, som to af mine kollegaer fik job ved at komme til Tyskland, efter de var færdige med deres PhD. Så var der noget, der ikke gik så godt, fordi vi blev så bedt om, det er en lang historie, men det her med kamera, det var ikke det første valg. Der var en, der var begyndt at konstruere et kamera, han hed Steve Squires, og han blev så ikke valgt. Det gjorde Peter Smith fra University of Arizona til det kamera, der var på Pathfinder. Så det er sådan en lidt kompleks historie, men det betød, at vi på en måde blev knyttet til to af de vigtigste folk, der lavede Mars-missioner på overfladen af Mars på det tidspunkt. Fordi Steven Squires, han var ikke blevet valgt, men han havde inviteret os til et kamerahold, allerede inden kameraet blev valgt. Og han var så ved at lave en ny mission, og det skulle være en mission, der skulle hente prøver hjem fra Mars. Og det var meningen, at man skulle sende den første mission ud i 2001, den anden i 2003, ja. Ja. Vi samarbejder nu, men der har ikke rigtig været noget, vi ikke har fælles projekter. Vi har ønsket det længe, men vi kan jo ikke selv vælge vores partner. Når vi bliver inviteret på sådan noget her, så bliver vi inviteret som individer. Og vi kan ikke sætte holdet. Det er en eller anden instrument, eller enten en missions-PI, som hedder en principal investigator, der vælger sine medarbejdere, eller også er det en, der laver et instrument, som så vælger nogle eksperter. Og vi kan tage vores studerende med, og vores postdocs, og vores PhD'er, men vi kan ikke vælge kollegaer ud. Det er op til dem. Så derfor har DTU ikke været med før for nylig. De er blevet valgt til at lave et meget avanceret instrument på den næste Perseverance-mission. Kan du lige forklare, hvad en rover er? En rover, det betyder egentlig en landstryger. Det er noget, der kan bevæge sig. Og i praksis har man på Mars lavet det som noget med 6 hjul. I vil nok se en tegning af noget, der kun har 4 hjul, og det kommer ud og skal hente de prøver, vi er ved at samle ind.
Men det, der er sjovt ved den her, det var ret sjovt, da jeg så det igen. Nu skal jeg passe på, at jeg kan flytte mig igen, fordi jeg kan ikke se den skærm der. Men det var meningen, der skulle sendes en rover afsted, en lille bil, der skulle ud og hente nogle prøver i 2001, og en mere i 2003. Så skulle der sendes noget ud, som kunne samle de prøver ind og sætte dem i kredsløb. Og de skulle så være hjem til os i 2008. Og det er jo lang tid siden. Men det var meningen, den her sample return mission, som nu er kommet afsted, nu er vi ude at samle prøver, ikke? Det var meningen, at vi skulle have haft de prøver hjemme i 2008 dengang. Det blev vurderet til at være urealistisk, dyrt og komplekst, så det kunne man ikke. Så blev det til en mission i 2001, og der var vi så af ham der i 2001, det var Stephen Squires, der startede det her Athena-projekt, mens Peter Smith, som startede Pathfinder-projektet og var chef for det, han blev inviteret med på et kamera på en mission, der hed Mars Polar Lander. Og så var vi også med. Når først man har lavet sådan en venskab, og de kan se, at man kan levere og kan nogle ting, så bliver man inviteret med. Så det gjorde vi. Og så skete der så det, at først tabte NASA en kredsløbssonde. Og det var noget med nogle enheder, Newton og Pound Force. Der var to mennesker, der havde ansvaret for at sætte den i kredsløb. Den ene var på Lockheed Martin, den anden var på JPL. Det ene sted brugte de Imperial Units, og det andet sted brugte de SI-enheder. Og de arbejdede sammen med deres programmer, men havde ikke diskuteret, hvilken enhed de var i. Så de opdagede 6 timer, inden den skulle i kredsløb, at der var noget, der var helt galt. Og den havde automatisk korrigeret banen til hvilken side ved anden gang på vej derind. Og der er 6 timer før, det var for sent til, at de kunne gøre noget ved det. Og det skyldes, at vi havde en administrator på NASA dengang, der hed Dan Goldin, og han havde et motto, der hed Faster, Cheaper, Better. Så han havde den ambition, at nu skulle man sende en mission hver gang, eller 2 missioner hver gang, der var en mulighed, det var 26. måned, til cirka, nu er det 250 millioner for Pathfinder, cirka, jeg tror, det var 150 millioner for en orbitermission, der hed Global Surveyor. Og så ville Dan Goldin prøve at lave 2 missioner for $300 millioner. Og det desværre tabte begge to, så der fandt han smertegrænsen. Så vi kom til at sige til hinanden, faster, cheaper, better, choose any two. Fordi det kunne vi se, det kunne ikke lade sig gøre. Så Mars Polar Lander styrte ned, og jeg sad 10 dage derovre og havde lagt 200.000 ud til lejligheder og alt sådan noget af mine egne penge, fordi Forskningsrådet havde kvartalsregnskaber dengang. Så den styrte ned, og vi kom hjem, og jeg måtte få ændret min billet. Vi opgav simpelthen, og det var meget frustrerende. Jeg begyndte også at søge andet job, men fik det ikke. Men det, der groede sig noget ud af det her, men det var alt sammen amerikansk, tysk, dansk mission, og det var kun os, der var med. Det var sådan en relativt lille lukket klub dengang. Ikke fordi der ikke, det var åbent for alle. Lige så snart data kommer ned til jorden, så bliver alle billeder frigjort. Og mindst allerhøjst 6 måneder efter, der skal os, der er på missionen, have kalibreret data og lagt det ud til offentligheden, så alle kan bruge det. Og vi havde folk, der arbejdede på det data, der kom fra Pathfinder med det samme, som bare ud fra de billeder, der blev offentliggjort i det sekund, det nåede jorden, var begyndt at lave science på det, og publicerede i konkurrence med os, og fik nogle spændende ting, som vi ikke havde opdaget. Så det er altid godt at dele det, og det har NASA altid været god til. Det har været lidt sværere at få ESA til at dele tingene med det samme. Der kommer altid noget godt ud af det. Det her var så Athena, da missionen groede så ud af det. Nu vil Steve Squires sende en mission i 2003 med 2 rover. Og det var, vi begyndte at bygge dele til. Vi havde bygget noget til 2001, landeren, den blev så aflyst, og der havde vi så vi havde fået en masse erfaring, og vi havde nogle penge til at understøtte det, vi skulle bygge til den mission, og lige pludselig blev den aflyst, og så havde vi nogle penge til års, så der fik vi lovliggjort al vores software. Når jeg viste billeder som det her, så viste jeg det på et program, der viste billeder, hvor jeg hele tiden fik en reminder om, at jeg ikke betalte licensen. Så den måtte jeg slukke, og så jeg havde heller ikke en Windows-licens. Men det havde vi pludselig penge til, så vi fik købt alt det der software, som vi har brugt i flere år, og det fik vi betalt, og så var det lige pludselig var det lovligt. Det var helt fedt. Og det her, det var så, vi havde desværre ikke penge til at få testet vores instrumenter. Jeg ringede op til Delta, som skulle lave vibrations- og choktest, og jeg fik at vide, at du kan bare snakke med Susanne, så får du en tid næste uge. Jeg har et problem, sagde jeg. Jeg har ikke betalt for det. Nå, ja, men kom du bare alligevel, det finder vi ud af.
Så var jeg oppe, og de lavede en test. 3 mand i en hel dag, 24 timer, hvor de lavede de her tests. Og så, da vi var færdige, så kom personalechefen derude. Ved du hvad, vi får besøg af forskningsministeren i morgen og hele hans følge. Kunne du gøre os den tjeneste og komme og lave bare en lille del af den test der igen i morgen? Ja, selvfølgelig kan jeg det. Ja, det er jo det mindste, jeg kan gøre. I laver det her for mig gratis, så det mindste, jeg kan gøre, det er at komme i morgen. Ikke? Så jeg viste ham de her med JPL og NASA-logoet og Cornell University og dansk og tysk flag. Men det virkede ikke til, at det gjorde et stort indtryk på ham. Måske fordi der ikke var nogen fakturer med. Men han skrev i hvert fald i deres blad, Deltas blad derop, og syntes, det var helt fedt, at han havde set sådan nogle kølemaskiner, der virkede i køletransportvognen, der kørte hele vejen ned gennem Europa. De blev vibrationstestet. Det var alt, hvad han havde fået ud af det. Så siden da havde skraldepanden på min computer, den blev omdøbt fra Jytte Hilden til Helge Sander. Hvad er du ked af? Det er Jytte Hilden. Nå, det er dig. Jamen, den har heddet Jytte Hilden, og det er fordi, du har sat nogle fingre på nogle af vores instrumenter, der var nede på Ghana engang. Ja. Men det var det. Men lige nu hedder den Esben Engelunde Putin Larsen. Den er opkaldt efter den sidste forskningsminister, der er kvejet sig. Jeg er glad for at møde dig. Jeg var i Herning på et tidspunkt og holdt foredrag, og der fniste folk, da de så, at min skraldespand hed Helge Sander, men han var der desværre ikke. Det her var også en amerikansk-tysk-dansk mission. Det var kun os, der var med. Og der vil jeg vise nogle billeder. Det her er et panorama, der er taget lidt senere hen i missionen, men der fik vi de første data ved hjælp af Mössbauer-spektroskopi. Det her det er det første Mössbauer-spektrum nogensinde taget på en anden planet. Og det har vi taget i jorden på Mars, lige så snart vi kom ned af landeren. Og Jens Martin var syg på det tidspunkt, så vi ringede hjem til ham og bad ham tage ind på HCØ for at se på sin fax, og han var den første, der fik det her at se. Så var vi hen og pille en sten. Den var vi hen og slibe på at lave et Mössbauer-spektrum af den også. Så det er det første Mössbauer-spektrum af en sten på Mars. Og det vi kan se i det spektrum der, det er dels, hvor meget er den rusten. Og vi kan se, at der er et magnetisk mineral. De der ting, der ligger nede i bunden dernede, det er magnetit. Så der er en lille smule magnetit i stenen. Og det giver os en idé om, at det magnetit, vi så i støvet, det var måske noget, der var dannet ved, at vi havde fået de her sten til at falde fra hinanden, ved at temperaturen ændrer sig. Det er jo milliarder, gennem milliarder år, at det her sker. Alle processer på Mars går rigtig, rigtig langsomt i forhold til, hvad de gør her på jorden. Og det her, vi havde så bygget en hel masse instrumenter til det her. Nogle af dem baseret på reservedele, vi havde fra nogle af de tidligere missioner, fordi vi kunne ikke rigtig skaffe penge til det. Men det lykkedes altså alligevel at få lavet noget, der var sjovt. Vi fik bygget de der store magneter, dem havde vi penge til. Og det var meningen, at de skulle samle støv, som vi kunne nå med instrumenter ude på robotarmen. Så lavede vi en lille bitte plade derude, som sidder ved siden af et farvekalibreringstarget. Og hvis I ser på den, der er en, der hedder A010. A står for Spirit, det er Mars Exploration Rover. A. Og efter 10 dage er den forholdsvis ren, men man kan se, der er samlet en lille smule støv på den magnetiske plade, der sidder oppe i hjørnet ved siden af. Og så kan man se efterhånden, som tiden går, på dag 416, Sol 416 hedder det på Mars, der er næsten alt blevet rødt, fordi der er kommet støv over det hele. Undtagen lige midten af den der lille plade, og ideen med den plade, det er at finde ud af, hvor stor en brøkdel af støv på Mars er magnetisk. Og det kan vi ved at sammenligne, hvor meget er der inde midt i forhold til det, der ligger uden for ringen. Og det er lidt svært at se, men man kan se, at der er ikke ret meget ind midt i, og det fortæller os, at langt det meste af det støv, der blæser rundt på Mars, det er magnetisk. Vi kan ikke sige med sikkerhed, om det er 80% eller 90%, men det er rigtig meget af det. Og ingeniørerne på missionen sagde, at det er det reneste sted på Mars. Og der var to. Der var en på hver sin side af Mars, 180 grader mellem hinanden, så mit Mars-ur havde det passet, uanset hvilken rover jeg arbejdede på, fordi der var 12 timer imellem dem. 180 grader rundt på planeten, det er 12 timer, så... Eller 12 timer, og hvor meget bliver det? 20 minutter cirka. Tiden går lidt langsommere på Mars. Det går 5% for langsomt, det her, for det passer. Men det gjorde så, at den effekt, der gjorde, at vi blev inviteret til at lave et
en farvereference, som skulle være bedre end den, vi ser deroppe, fordi den skulle være baseret på den her magneteffekt. Og det er vi blevet inviteret til lige siden. Så det er blevet sådan en lille niche, vi har fået. Ikke? Den næste NASA-mission, den hed Phoenix, og jeg vil lige vise en ting til. Jeg kan ikke lige huske, hvorfor jeg skulle vise. Jo, det kommer her. Og det er, fordi der er ude på robotarmen, er der både et møsbarhedsspektrometer og en grundstofanalysator. Og selvom jeg ikke har fortalt jer præcis, hvad møsbarhedsspektroskopi kan, så det her, det giver svaret på, hvorfor støvet er magnetisk. Og det fandt vi ud af ved hjælp af de magneter og møsbarhedsspektrometeret. Og det linjerne viser, det er, at det er magnetit igen. Og det publicerede vi i Nature i 2005, og der var Jens Martin død, så vi dedikerede det paper til Jens Martin. Og det var en kamp at få lov at skrive to sætninger som dedikation. Og det var så slemt, så vi kæmpede frem og tilbage med Nature, og vi besluttede til sidst, hvis ikke vi får lov, så trækker vi den. Så må vi prøve Science i stedet for. Men de accepterede det i sidste øjeblik, så den er i Nature nu, den der. Og det var så, det har jeg vist jer, de der. Igen, for at resumere, det var en amerikansk-tysk-dansk mission, men det næste, vi blev inviteret til, det var Phoenix, og der var mange flere forskellige nationer repræsenteret. Den var amerikansk-tysk igen, fordi kameraet var det samme, som fløj på Pathfinder. Det var en videreudvikling af det. Canada var med. De lavede en LiDAR, et instrument, der kan sende laser op og sprede på vandpartikler og støvpartikler i luften og måle tætheden af det og hvor højt der er der til. Det er sådan et cylindrisk instrument, der står cirka midt på til venstre for masten med kameraet. Og så er der en robotarm med et robotarmskamera på og en skovl, og det var meningen, den skulle grave ned og finde ud af, hvor langt er der ned til vandis. Vi havde set brint, signaler fra brint, både med et neutronspektrometer og med et gammastrålspektrometer, så vi vidste, at der skulle være brint i overfladen. Vi ville gerne se, er det vand, er det vandis. Som fysikere sætter vi altid spørgsmål. Det kunne være, at det var et eller andet, ikke? Altså et eller andet, der indeholdt vand. Vi ville vise det. Så det var meningen, at vi skulle grave med den der skovl og finde ud af, hvad det var. Og det gjorde vi så. Men jeg vil lige vise de her kalibreringstargets, vi leverede. Nå, nu har vi først gravet her. Der kan man se, at der er noget, der er hvidt. Det skal man ikke lade sig narre af. Det betyder bare, at det reflekterer meget kraftigt. Når det har stået et par dage, så blev det en lille smule mere gråligt. Men hvis man kigger godt efter oppe i den der firkant til venstre, det er det lille indsæt, der er, så ligger der tre små isterninger. Og det er faktisk noget, vi har gravet op. Det tog lang tid at få taget beslutningen, eller få fundet ud af, hvordan vi skulle få det ind i en ovn, der var op på maskinen, for at smelte det og bevise, det var vand. Men de forsvandt i løbet af 4 dage, og det gør vand, når man har det i fri luft på Mars, så sublimerer det. Det er ligesom tør is på jorden. Det går direkte over i gasfasen. Jeg vil lige spørge her, fordi det vil sige, at det er her, I finder ud af, at der er vand på Mars. Ja. Det er simpelthen, og det er jo en enestående. Det er bare lige for at sige, at det er jo, det er jo ikke bare vand på Mars. Det beviser, at det er vand. Ja, I beviser, at der er vand på Mars. Jeg viser jer beviser lige om lidt. Ja, okay, ja. Jeg beviser, fordi ja. Det skal jeg også se. Jeg viser jer noget rå data, og det kan godt være, jeg har vist det til folk, der ikke har set data før, og nogen sådan rynker lidt på næsen af det, for der er støj i det. Ja. Jeg vil lige vise, det er et af tre kalibreringstargets, som vi leverer til den her mission. Og der er tre gråtoner, og en grøn, rød og blå. Og den røde, den ser lidt mere orange ud. Det gør den på de her farver. Sådan ser den ud efter 104 dage på Mars. Og det, I kan se, er midten, både af de små ringe og inden midt i, er relativt ren for støv. Og det var det, vi blev bedt om. Sådan virker den. Og den blev brugt til at kalibrere alle de billeder, I ser derude bagved. Det er panoramaet hele vejen rundt. Så det har de rigtige farver, fordi vi har leveret den der, som kan bruges til at justere farverne med. Og det her, det er så beviset for, det er vand. Der var en lille tvillingeovn, hvor vi kom jord ind i den ene, og så hævede vi temperaturen med en konstant hastighed, og så målte vi, hvor meget mere effekt skal der i den oven med jord, end i den, der ikke har jord. Og den effekt, det viser den pukkel, der er til venstre. Der koger man vand fra 0 grader, og når man når 18 grader, så er det helt væk, og så er den flad igen med støj. Er det ikke smukt? Jo. Det er beviset for, at der er vand på Mars. Ja. Men det også, altså signifikansen af, at der er vand på Mars, er jo så, at der er mulighed for liv, ikke? Muligheden er der, ja. Ja, mulighed for liv. Ja, mulighed men for det liv. Betyder ikke nødvendigvis, at der er liv. Ja, det betyder ikke, men der er mulighed for liv. Ja. Ja. Og Viking-missionen var ude for at se efter liv, og der var faktisk 2, 3 eller 4 eksperimenter, der skulle kigge efter liv, afhængig af, hvordan man tæller det.
Og det ene af dem var positivt, efter de kriterier, man havde, da man tog hjemmefra. Så der er nogen, der stadig tror, at man fandt liv dengang, men at det bare ikke kunne tåle vand i store mængder. Fordi det, man gjorde, man tog jord ind, og så dryppede man vand på. Og hvis man har nogle organismer, der har frysevæske inde i cellemembranen, og man pludselig giver dem vand, så kommer vandet så hurtigt igennem, så cellemembranen sprænges. Og det er der nogen, der tror, at det var det, der skete. Ja. Så vi kan ikke helt afvise det. Ja? Altså uden vand? Jamen, det kunne man godt forestille sig. Men hvis du ser på, hvordan grundstofsammensætningen er i universet, så er der mest brint. Og så var det ikke så langt, før man kommer til ilt. Og det vi kan se, er, at på det liv, vi kender, at der kan udvikle sig en hel masse kompleks organisk kemi, hvis man har en vandig opløsning. Så det er mest sandsynligt. Jeg kan fortælle, at vi aldrig nogensinde kunne få midler i et forskningsråd til at undersøge liv baseret på andet end vand. Det kan ikke lade sig gøre. Altså, forskningsrådene er meget lidt risikovillige. Og i forvejen, altså, det, ikke fordi... jeg tror også selv, det er usandsynligt. Jeg tror, vand er et rigtig godt medie. Hvordan kan man sige, det er liv? Er det fordi, der er, man kan se celler eller hvad? Ja, hvordan kan man se, det liv, bliver der spurgt? Og det er svært at sige. Altså, jeg tror, det er lidt ligesom pornografi. Man ved det, når man ser det. Altså, det er svært at definere. Vi kan ikke rigtig... der er ikke nogen fast definition. Nu har vi været udsat for de her virer. Er det liv? Det er nogen, som faktisk kræver celler for at kunne formere sig. Men de udvikler sig og laver nye mutationer. Så det er sådan på kanten. Man kan diskutere, hvorvidt det er liv. Man kan diskutere, hvad er definitionen af liv. Og det ved vi ikke rigtigt. Men jeg tror, vi ved det, når vi så det. Når vi ser det. Jamen, vi har ikke set liv. Altså det, de brugte, da de havde det der positive eksperiment, det var at prøve at lave et eksperiment med metabolisme, altså med omsætning af stof. Og så prøver man at varme det op til 140 grader under den antagelse, så slår man det ihjel. Hvis det så ikke længere virker, så var det liv. De andre, de ændrede sig ikke. De ændrede ikke opførselen ved, at man slog det ihjel. Men hvad betød det så for jer, at det var ligesom det var jeres forskning, der ligesom var det med? Det er kun vand. Det er kun vand. Det er kun vand. Vi har ikke noget med liv at gøre. Det var viking. Nej, men jeg mener sådan med vandet. Det var også ret. Altså det er jo en stor ting. Altså, ja, det er en stor ting. Men der kommer ting. Lige om lidt kommer der noget der er endnu større. Okay, godt. I det der var så sjovt, det var viking fandt også ud af de der biologieksperimenter. Der fandt man ud af, at jorden var oxiderende. Altså større, det er større for en Mars-nørd, ikke? Okay. Vi vidste ikke, hvorfor. Vi havde ingen idé om det. Man havde forestillet sig alt muligt spændende ting, der kunne være i jorden. Måske noget hydrogenperoxid, noget brintoverilte, det man steriliserer sår med. Så vi undersøgte jorden, lavede våd kemi på den, og fandt ud af, at det, der gjorde den oxiderende, det var faktisk en perkloratforbindelse. Og en perkloratforbindelse, det er noget, man bruger til... faststofraketter. Altså, hvis man skal bygge raketmotorer af faststof, så blander man et metal og en kraftig oxidant, for eksempel perklorat, og så et eller andet organisk, der gør det nemt at blande det. Så det er noget, som er... Det oxiderer ting, og det gjorde, at måske, at det eksperiment, man havde på Viking, der skulle måle, om der var organisk kemi, det fejlede. Man målte næsten ikke noget organisk kemi, og det, man målte, det var en klorforbindelse. Og det troede man var det, man havde renset biologieksperimentet i. Men det kan godt være, at der har været organisk kemi, og det er den perkloratforbindelse, der gjorde, at man så det der mærkelige forbindelse, når man varmede det op. Så Mars snyder os. Det er sværere, og den perkloratforbindelse, det var sådan, så det kogte i kontrolrummet. Vi havde journalister og forfattere, der gik rundt og skrev bøger om missionen. Og så havde vi 2 timer for os selv, om aftenen, alle os scientists, hvor vi kunne diskutere hypoteser og de resultater, vi fik. Og vi fortalte ikke noget om det her, før vi havde fået det verificeret. Så vi gik i gang med at finde ud af på internettet. Vi havde en sensor, der reagerede mærkeligt. Vi vidste ikke, det var perklorat. Vi havde et eller andet mærkeligt resultat, vi ikke kunne forklare. Og så kiggede vi på internettet. Hvad kan få den sensor til at reagere sådan? Og så fandt vi ud af, at det kunne perklorater. Så må vi købe sådan noget, og så lave i det apparat, vi havde. Vi havde en kopi i laboratoriet. Så prøvede vi at lave... eksperimenterne gør de samme, som vi gjorde på Mars.
Og så viste det sig, at det reproducerede lige præcis den der mærkelige sensorrespons, som vi har fundet perchlorat. Siden har vi fundet det på flere missioner. Og det er så noget, som har nogle sjove effekter. Ja. Ja, regolit, det er fordi, man må ikke kalde det jord. Det er bare jord. Altså, men definitionen af jord på jorden er, at det er noget, der indeholder organisk kemi. Vidste vi ikke, at Marsjorden gjorde på det her tidspunkt. Og der er så lidt, som man kan næsten ikke tillade sig at kalde det jord. Der er lidt organisk kemi, men der er meget, meget lidt. Så det må vi ikke. Derfor kalder jeg det regolit. Men det er super, at I spørger. Altså, det er lige præcis det. Det er derfor, jeg bad jer om det. Det her er så holdet på Phoenix-missionen. Og der kan man se, der er listet alle de folk, der var med nedenunder. Jeg tror, jeg har sat flag på, eller nej, det har jeg ikke her. Det gjorde jeg tidligere. Der er folk fra Canada, der lavede den der lighter. Der er folk fra Imperial College i London, der var med til at lave nogle af... der var noget mikroskopi og sådan noget. Meteorologer fra Finland, der var med til at lave temperaturer og trykmålere. Så vi var et ret internationalt hold. Og det var rigtig sjovt. Og så var vi 7 danskere afsted. Det var den bedste finansiering, vi nogensinde har haft. Vi havde 3,5 millioner til at lave det herfra. Og så var der en, der skaffede sin egen penge til et PhD. Men det var så den sidste mission, hvor vi blev inviteret. Den sidste forløbige, vi blev inviteret senere. Men så kom Curiosity-missionen. Og der havde en af de folk, der var på den her mission, han havde været så imponeret over vores studerende. Fordi de stillede spørgsmål ved alting. Kan man gøre det her bedre? Og hvis der var et eller andet, de ikke forstod, så spurgte de. Og der var ikke noget med ærefrygt for professorerne der. Man spurgte, indtil man fik et svar, man kunne forstå. Og det havde de altså meget stor respekt for. Så de ville meget gerne have, at jeg kom ind på den her mission med de studerende, jeg havde med. Fordi de var super gode. Så de bad mig søge. De kunne desværre ikke, fordi det var en ny struktur, missionen havde med bare løse instrumenter. Så kunne de ikke selv vælge. Så jeg skulle søge udefra, og jeg søgte så og opklare spørgsmålet. Hvorfor har Mars den farve, Mars har? Hvad er det i mineralogien, der gør, at den har lige præcis den farve, den har? Og jeg blev valgt ved hjælp af det her system. Det hedder Inspire, så det er sådan, man kommer på, som man søger. Desværre var det igen svært at skaffe penge til det. Forskningsrådene sagde, at det er der nok andre, der gør, hvis I ikke gør det. Det behøver I ikke at få penge til. Men det lykkedes altså at få penge til det alligevel. Det blev så sent, så vi fik kun en tredjedel af, hvad vi skulle bruge. Men så måtte vi lave, hvad vi kunne med det. Og det er så Curiosity-roveren. Og jeg har fortalt om Spirit Opportunity, der står der til venstre. Sodierne var en lille rover, der var med Pathfinder. Den gjorde ikke så meget ud af, fordi det skal gå lidt hurtigt. Jeg tror også, at tiden flyver afsted. Ham, der står til venstre, det andet hedder Matt Robinson, og han er nogen på min størrelse, så det giver en idé om, hvor stor Curiosity er. Den er, hjulene er en halv meter i diameter. Masten med kameraerne, der står deroppe, den hvide kasse, det er et instrument, der hedder ChemCam. Lige under dem sidder hovedkameraerne på missionen, og de sidder i 1,98 meter overfladen. Så den er stor. Den vejer 900 kilo eller sådan noget. Den havde til formål at komme ud et sted, hvor vi et gammelt krater, hvor der havde løbet vand engang, gælkrateret, og skulle vi undersøge, om der engang havde været spor af biologi. Og grunden til, at man valgte lige det krater, jeg tror, jeg har klippet det billede ud, men der er, det er, krateret er, hvor meget er det, 300 km i diameter, tror jeg nok, og så er der et 5 km højt bjerg ind midt i, af støv stort set. Og nede i bunden af det bjerg, der er nogle lag af mineraler, som er både lermineraler og sulfater, og det er nogen, der kun kan dannes i vand. Så det var meningen, at vi skulle lande et eller andet sted, køre op i det her bjerg, og så undersøge de her mineraler. Men da først vi kom ned, det er så de folk, der byggede instrumenter derover, der er amerikanere, franskmænd, russere og spanier, der var med. Franskmændene var med til at lave det instrument op i den hvide kasse. Russerne leverede et helt neutronspektrometer, der kiggede efter vand i undergrunden. Så de var med på den her mission som en vigtig del. Spanierne lavede meteorologistationen, alt der måler vind og vejr. Alle de andre flag dernede, det repræsenterer folk, der kom på samme måde, som jeg kom på. Søgte og blev udvalgt. Jeg tror, vi var 12 eller sådan noget, der kom på den måde. Og det er så
Der kørte vi ned et sted. Vi fik lov af NASA headquarters at køre den anden vej ind op mod bjerget. Fordi vi har fundet et sted, der lå lavere end der, hvor vi landede. Og det var det laveste sted, der var muligt at komme i nærheden af på den her mission. Så vi ville gerne ned og se. Vi troede, det var gammel søbund. Og chefen for missionen, han sagde, don't use the L-word. Vi har sådan en, en musketeriet på missionen, at inden noget er verificeret, må vi ikke gå ud med det og diskutere det med omverdenen. Men vi troede, det var en sø, en lake. Vi måtte bare ikke sige det uden nogen steder. Så vi kørte derned og borede i det. I kan se et lille hul der, et gråt hul. Der er blevet boret med et 16 mm bor, og der er så samlet materiale op, så man kan komme ind i instrumenter ombord på roeren. Der er sådan en hel masse luer oppe i toppen, så man kan lave røntgendiffraktioner og analysere det rigtig godt. Og her har vi bordet, der kan man se bordet, den kan tage billeder af sit eget bord, på samme måde som billedet her, det viser, det er en selfie. Så der har man taget mikroskopkameraet, holdt det ud på samme måde, som man gør med en mobiltelefon, og tager billeder, og så har den taget, jeg tror, det er cirka 64 billeder, der går til det der, og det er så sat sammen til det billede, I ser. Så jeg kan finde den rigtige vej. Det er så de huller. Først borer man et lille hul for at se, at stenen kan holde til det, og der ikke flyver ting omkring, der kan skade roeren. Og hvis alt går godt, så borer man 64 mm ned. Og det her, det er så det indvendige af det hul, vi havde boret i første omgang, hvor vi har taget støv op og kommet ind i røntgendiffraktometeret. Og der fandt vi faktisk allerede her sulfater og lermineraler. Alle de ting, som vi troede, vi skulle op i bjerget og kigge efter. Og det betyder, på vej ned til det her sted, der fandt vi faktisk nogle små smutsten, der viste, at der havde løbet floder hernede til den her sø. Så de der hvide aflejringer, der er der, det er sulfater, der er aflejret i en gammel søbund, når grundvandet er steget op og sunket ned en gang imellem. De små mørke huller, I kan se henne i den fjerne, lige ved siden af den hvide, det er skud fra det instrument, der hedder ChemCam. Den skyder på op til 5 meters afstand, laver et lille plasma, og lyset fra det plasma, det bliver optaget i et teleskop, og så bliver det sendt ind i nogle spektrometer, og så kan man se, hvilke grundstoffer er der i jorden der. Så det her hul er 16 mm i diameter, og der har man grundstofanalyser med en 1,5 mm mellemrum inde i det her lille hul, 250 millioner kilometer herfra. Er det ikke vildt? Det er vildt. Jeg synes, det er fuldstændig vildt. Og det er derfor, man er lidt forsigtig med at dele teknologien. Ja. Fordi man kan bruge det her til småting også, der kan flyve ind igennem nøglehuller og sådan nogle ting. Så det vil amerikanerne ikke helst ikke dele med alle og enhver. Og jeg fik en opgave på et tidspunkt. Det ved jeg ikke, om det kan spørge om, hvis det er, der er tid. Jeg fik en opgave, hvor jeg skulle noget, som jeg med de oplysninger, jeg havde, kan det ikke lade sig gøre. Jamen, det kan jeg jo ikke, sagde jeg. Jamen, du må meget undskylde med det her instrument. Det er cirka 20 gange bedre, end vi har fortalt dig. Og sådan er det hele vejen igennem. Ja. Og det her, det er så et eksempel på, vi havde vi mødes af og til rundt omkring, og her havde vi et science team møde på den her mission i Paris, og der diskuterede vi alle de resultater, vi havde fundet individuelt. Og russerne fortalte, at de havde fået vand et bestemt sted. Og en, der var i vores gruppe på det tidspunkt, Jens Frydenvang, han rejste sig op og sagde, der har jeg fundet meget høje værdier af silicium. Skulle vi ikke vende tilbage og undersøge det lidt nærmere? Og der gik ikke mere end en halvanden time, så han overtalte hele holdet til, at vi kører tilbage og undersøger det sted der. Så det gjorde de så, og han kom så til at lede publikationen om den, og de kan se, hvis I kigger på det, Mitrofanov, der er med her, det var russeren, der ledede neutronspektrometerinstrumentet. Så det er et eksempel på, hvordan bare det her uformelle møder til et, eller uformelle samtaler til et møde, det fører til et eller andet, som der er rigtig mange, der bidrager til. Så der er næsten alle nationaliteter på missionen med på det her paper. Ikke? Og det er sjovt. Det her så det er på dag 3070. Den her mission er stadig aktiv. Meget aktiv. Og Jens arbejder på den. Jeg blev participating scientist, der bliver smidt ud efter 4 år. Jens han blev indlemmet som co-investigator på ChemCam. Han var i Los Alamos, hvor de har bygget halvdelen af det. Halvdelen er fra Frankrig. Og så han stadig på den her mission. Han er en af de mest aktive danskere, vi har nu. Både på den her mission, og han er også på Perseverance, på det instrument, der hedder SuperCam, som jeg også er på. Jeg ved ikke, hvor lang tid jeg har, men ultrakort om InSight. Det er den eneste landede mission på Mars, jeg ikke har været med til, siden jeg kom ud af gymnasiet. Okay. Og den fidusen ved den, det er, at den skal undersøge det indre af Mars, og jeg ved ikke noget om seismologi. Jeg prøvede at få en af mine kollegaer til at
at søge om at komme med på missionen. Og i første omgang lød han ikke så interesseret, men jeg fik overbevist alle hans PhD-studerende, så de pressede ham, så det blev så forsinket. Så det endte med, at han søgte, og vi lavede en ansøgning, da vi fik muligheden anden gang. Den blev forsinket, fordi franskmændene kunne ikke få deres seismometer færdig. Så vi søgte, men blev altså ikke valgt. Men i det udbudsmateriale, NASA udgav, der var 3 referencer til arbejdet, han havde lavet. Så det var ikke, fordi de ikke vidste, hvem han var. Ja, det er så igen de folk, der var med fra begyndelsen. Det var et fransk seismometer, og et engelsk seismometer, og tyske bidrag til kameraet, og en muldvarp, som skulle bore sig ned i overfladen. Og så er der folk, der har været med fra begyndelsen til at analysere data. Både Schweiz, Rusland og... hvad er det? Belgien. Rigtigt, tak. Så de var med. Jeg var ikke, så jeg har ikke mødt belgierne der. Og det her, det er sådan et resume over, hvordan vi har arbejdet sammen med NASA. Den har ændret sig en lille smule. Det første var Pathfinder, som I så. Mars Global Surveyor helt ude til venstre. Så Mars Pathfinder. Så Odyssey, som er en amerikansk orbiter. Det var den, der fandt brint i undergrunden. Så kom Mars Express, som er en af de mest succesfulde ESA-missioner nogensinde. En orbiter, som har taget fantastiske billeder og stereobilleder fra Mars. Mars Exploration Rovers, dem var jeg med på begge to. Spirit Opportunity. Hvad står der der? Skal jeg læse her? MRO, Mars Reconnaissance Orbiter. Den tager billeder af Mars-overfladen med en pixelstørrelse på cirka en PC-størrelse, sådan 25 cm. Så den tager nogle fantastiske billeder ned på overfladen, og den har fotograferet ting, der sker, altså store sten, der ruller ned af isgrænter og sådan nogle ting. Den har taget nogle fantastiske billeder. Så var der Phoenix, som jeg var med på. Mars Science Laboratory, det var den, der kom til Curiosity, som jeg også kom med på. Og så er der MAVEN, som er en orbiter, og så har de glemt InSight på den her. Den kom på senere. TraceGas Orbiter, det er også en succesfuld europæisk mission, der er aktiv nu, og jeg får data ned den vej en gang imellem til det, jeg arbejder mest på, nemlig MOXIE for øjeblikket. Og så er der ExoMars, som dengang stod til 2018, og den... Det er grunden til, at jeg ikke arbejder med ESA. Det er ikke, fordi jeg ikke gerne ville, og jeg har også været på en gang imellem. Men man er nødt til at satse. Hvis man får en invitation til et eller andet, så er det bare med at bide på. Og så bruger man noget tid på det, og så har jeg måttet sige nej til den. Og det er næsten godt det samme, for det bliver udsat og udsat og udsat. Nu er planen, den skal afsted i 2022. Og der er snart gået på pension. Ikke? Så det vil ikke blive ved. Og så er der 2020, som er Perseverance, og den er i gang nu. Den landede den 18. februar 2021. Og det er så, hvad vi har fået ud af det. Vi har fundet ud af, at en god del af støvet på Mars er magnetisk. Vi har fundet ud af, hvorfor det er magnetisk. Det var svaret her. Det indeholder magnetit. En af mine kollegaer i glaciologi arbejder med lavstrukturerne på Mars' polarkalotter. Og vi lavede det her kalibreringstarget, som gør, at vi blev inviteret den næste. Det var Curiosity. Der har vi ikke lavet kalibreringstarget, men vi leverede nogle magneter, som de så byggede ind i det. Håndværksmæssigt blev det ikke så godt, så vi kan ikke rigtig bruge det til noget, men de er der, og vi kan se, at de virker til en vis grad. Vi blev bedt om at lave noget til Perseverance, og det er vores idé om, hvordan det skulle se ud, og det her, hvordan det ser ud på dag 146 på missionen. Så det virker, som det skal. Det samler støv igen, og vi har nogle gode referencer til vores spektroskopi. Og Perseverance, har jeg lidt tid nu? 5 minutter. Jeg gør det hurtigt. Perseverance har en hel masse forskellige instrumenter, og nogle af dem er fra Danmark. Det her, det er lidt svært at se, men her er alle nationerne, der er med. Det meste er i basis amerikansk, men Norge er med for første gang. Norge har lavet en radar, som kigger efter lavstrukturer ned i overfladen. Lidt i stil med neutronspektrometeret. Det giver bare... Det er meget lettere, jeg ved ikke, om det er lettere at forstå, men det giver data hele tiden, og det giver en forskellig slags data, når man holder stille og når man kører. Det er et meget spændende instrument. Vi har allerede fået nogle super spændende resultater fra det. Der er desværre ikke noget offentliggjort endnu, så jeg kan vise noget af det. Men det ser rigtig spændende ud, og det kan vi lære rigtig meget af. Så har Spanien har bygget et kalibreringstarget til Supercam, og Supercam er deroppe, det er amerikansk-fransk oppe i toppen. Over til venstre, det der lille skrå gule plade, det er et kalibreringstarget til det. Det har Danmark bidraget til. Og så er der en blå en, der også har et dansk flag på. Det er et kalibreringstarget til hovedkameraet,
og det har vi bygget på Niels Bohr Instituttet. Og derude, der er sådan en gylden stor maskine der, det er Pixel. Det er det første instrument, DTU har lavet til en Mars-mission. Og det er et virkelig avanceret instrument, og det er, jeg ved ikke, om vi kan stille spørgsmål, hvis I vil vide mere om det. Der er grænser for, hvor meget jeg kan nå at sige. Her landede vi i et krater, der kun er 45 km i diameter, og der er et indløb her, hvor der er sådan et delta, der er flyttet ud. Der er også et indløb foroven, og så er der et udløb, som ligger 250 meter under indløbene. Eller 250 meter over bunden. Så vi kan se, at hvis der har løbet vand ud af det der, så har der været i hvert fald 250 meter vand i den sø på et tidspunkt. Og det er derfor, det er så spændende at komme derind. Og det vi så skal finde ud af, det er, kan vi finde spor af liv, hvis det engang har været der? Kan vi finde noget materiale, vi kan datere? Kan vi finde oplysninger om Mars' fortidige klima? Og det er det, der er målet med det her. Så vi skal indsamle nogle prøver, som skal hentes med en senere mission. Og meget hurtigt, det her, hvordan man skal hente det. Den der rover, den er ved at blive bygget i Italien nu. Den skal hente nogle prøver, som vi lægger på overfladen. Smid ind i en lille cylinder derhenne, i enden af den maskine der. Den rejser sig så op og bliver skudt ud i kredsløb af Mars. Og så sender man i, det bliver i 26, man sender den her. I 28 sender man en mission, der skal samle den op. Send den tilbage til jorden. Og så har vi den måske i 31. Ikke i 2008, som jeg havde håbet lidt tidligere. 31, der er nok gået på pension, men jeg er meget spændt på at se resultaterne alligevel, hvis jeg lever så længe, så det håber jeg da, jeg gør. Og det, nu går det lidt hurtigt, det her var rekognosceringsinstrumenterne. Et af dem er meteorologi, og det her, det er alt sammen med amerikanske enheder, så jeg har sat noget ind på dansk, om jeg så må sige, med SI-enheder. 22 grader Celsius, minus 22 grader Celsius, det er den højeste temperatur om dagen, minus 83 er den højeste om natten. Trykket er 720 pascal, det er 7,2 millibar. Det er lidt over en 0,5% af, hvad trykket er her på jorden. Så der er lidt anderledes end her. Det her er så noget af det, Niels Bohr Instituttet har leveret. Ikke kameraerne her. Kameraerne har et budget på næsten 50 millioner dollars. Men det er Supercam for oven, og kameraerne nedenunder. Og så har vi leveret, at den kommer så bagefter. Det er radaren, den er opkaldt efter Rimfax. Den nordiske mytologi, som det er en hest, der bringer natten. Så den kan se ned i mørket. Det her er så det første panorama, der blev lavet med hovedkameraet, og det er kalibreret ved hjælp af vores kalibreringstarget igen. NASA lavede den 26. allerede relativt hurtigt, mindre end 14 dage efter landingen. Der lavede de en pressekonference, som blev afholdt virtuelt. Jim Bell sagde i University of Arizona. Elsa Jensen, som er chef hun leder det personale, der strikker koderne sammen til, hvordan man skal lave det her. Hun sad i Mellon Space Science Center i San Diego, og min yngre kollega Kjartan, han sad inde på Bohrs arbejdsværelse, hvor jeg havde sat lamper. Så blev han transmitteret der verden over til NASA. Og det er Elsas plan, eller hendes holds plan for, hvordan skal man lave det her panorama. Det er sådan små udklippe, hvordan man tager billedet. Og det er så zoomet en lille smule ind, og der er zoomet ind på en lille struktur ude til venstre, der viser, hvor godt kameraet er. Det er en rest af det her delta, som noget er eroderet væk igen, men der er en rest, som vi kaldte Kodiak. Og den har vi kigget nærmere på. Det er igen det samme billede der, så man kan se kvaliteten af det. Den del her, der har man fundet nogle lavstrukturer, der viser dels, at der har været vand, der har flyttet langsomt ud og har lavet nogle aflejringer. Men så er der oppe på toppen nogle større sten, som det er analyseret her nederst i billedet, som viser, at der efter langsomme aflejringer har været nogle meget voldsomme oversvømmelser, hvor der er kommet store sten med. Nogle, der er på størrelse med roeren, der ligger deroppe og tumler ned. Og det fortæller en historie om, hvordan søen har været afsat måske mange gange, og så en gang imellem, så er der kommet nogle meget voldsomme begivenheder. Og vi ved ikke, om det måske har med gletsjer at gøre, at det er sådan noget jökullaug, eller sådan noget, som man kalder det i Island. En eller anden barriere bryder igennem, så kommer der rigtig meget vand på en gang. Det er sådan noget, vi forestiller os, der kan være sket. Det er lige publiceret, jeg ved ikke, om jeg viste det, det er lige publiceret i Science. Fik jeg den med? Det er fra Science, det der. Det er den første publikation, der er kommet fra den her, den kom i torsdags.
for denne mission. Og en af vores postdoc er med. Så ultrahurtigt, MarsCam, SuperCam og Moxie. Jeg arbejder mest på Moxie. Det var vores kalibreringstakke. Jeg skal lige have historien om det her kalibreringstakke meget hurtigt. Det er det mest fotograferede objekt på Mars. Derfor har vi gjort lidt meget ud af det. Der er et motto, Two Worlds, One Beginning. Så er der en historie om hele livets oprindelse på den. Lige til venstre for den gule er der et billede af solsystemet. Så er der et diagram med DNA. Så er der nogle blågrønne alger. Og op mellem den lysegrå og den mørkegrå er der en bregne. Og så er der en dinosaur. Og så er der en mand og en kvinde. Og både på Pioneer og Voyager var der et billede af en mand og en kvinde. Og på den ene vinkede manden, på den anden vinkede kvinden. På vores, der vinker de begge to. Og så har vi sendt en raket afsted mellem den blå og den røde planet, og det symboliserer, at den her mission også indeholder forberedelserne til menneskelig udforskning af Mars. Vi skal have folk derude, og der er et vindue i den raket der. Og det er MOXIE, det er det instrument, der skal lave ilt. Vi dekorerede den også med noget på siden. Der var nogen, der foreslog, at man skulle skrive, if found, please return to Jim Bell, Arizona State University, fordi det er ham, der er chef for kameraet. Men vi foreslog noget, vi blev enige om, at det skulle være noget, der var lidt mere globalt. Ikke? Så vi stillede nogle af de spørgsmål, som vi gerne ville have svar på. Er vi alene? Vi kom her for at se efter liv og for at indsamle prøver af Mars, som skal studeres på jorden. Til de, der følger efter os, ønsker vi en sikker tur og fornøjelsen ved opdagelser. Og Joy of Discovery, fornøjelsen ved opdagelser, har vi så gentaget på hindi og mandarin og spansk og arabisk. Så den er hele vejen rundt. Og det kan man altså ikke se det hele, når man bruger den. Men det, man kan se, hvis man kigger rigtig godt efter under motto, der står et reservedelsnummer. Der står MCZCT NBI UCPH 0014, eller 014. Det er serienummeret på den, og det illustrerer, hvor mange vi skulle bygge, før det virkede. Det er jo ikke sådan, det er ikke så simpelt at bygge sådan noget, der skal ud i rummet. Og det her er bare en illustration, det er en uges billeder, der I kan se rigtig mange kalibreringstargets der. Det er det mest fotograferede objekt på Mars. Det er derfor, vi har gjort meget ud af det. Og der er sådan nogle billeder af, hvordan det ser ud. Det er, hvad vi bruger det til. Vi kan kalibrere farverne, enten som det ser ud råt, eller vi kan hvidbalancere det. Vi kan lave andre ting med det også. Det er så SuperCam, der har en mikrofon, der også er dansk, der er købt i Danmark. Og så, hvordan vi henter prøver, der er et indsamlingssystem. Og så er der ultrahurtigt helikopteren. Og jeg tror, vi kan slutte måske med lige at se den flyve. Det her, det er den første flyvning på en anden planet. Ej, der er en ting, jeg godt vil vise jer også. I er nødt til lige at vente et lille øjeblik for den, letter. Men den flyver nu. Om et øjeblik. Håber jeg. Skulle den meget gerne. Der kommer den. Det er den første flyvning på en anden planet. Den flyver ikke så længe. Men det var første gang. Den flyver i 3 meters højde, og så drejer den 90 grader, så lander den igen. Den har fløjet 625 meter sidenhen. Og nu bruger vi den til rekognoscering. Jeg skal lige se den lande igen. Det blæser lidt, og det korrigerer den fint for. Det er en meget avanceret maskine, og det er ret fantastisk, at det kan lade sig gøre. Den vejer 1,8 kilogram. Og har et vingefang på en halvanden meter. Og ultra, det er for nørdet, det springer over. Og det er så noget rekognoscering, vi bruger den til. Nu er den fløjet 14 gange, de 13 er registreret her, den sidste er ikke offentliggjort endnu. Og så er MOXIE, som er ilt. Og det, der er fidusen ved det, der er to måder, man kan komme hjem fra Mars på. Enten kan man blive der 14 dage, 3 uger, og så tage hjem med det samme, et lille smule omkring Venus. Eller også, så bliver man der 18 måneder, før man kommer hjem igen. Og så kommer man lige så hurtigt hjem, som man tog derud, altså i løbet af 6-7 måneder, eller sådan noget, 7-8 måneder måske. Men for at komme afsted igen, så skal man bruge temmelig meget ilt, det står her. 25 ton, hvis man er 6 astronauter, og 6 ton metan. Og så skal man have en lille smule, det er bare til at komme i kredsløb med, så skal man have en lille smule at trække med i, og til at fylde airlocks og sådan noget. Ikke? Og vi bruger cirka, hvor meget er det? Vi bruger cirka 1 kilogram i døgnet per person. Det bliver ikke 25 ton, når man er der i 18 måneder. Det,
det, vi skal bruge til at trække vejret i, det er så forsvindende. Man skal faktisk bruge det, når man skal hjem igen, og det er det, man skal bruge det til, til at oxidere brændstoffet. Og derfor har vi en maskine med, der hedder Moxie, der laver ilt. Ham, der er næstkommanderende på det, han hedder Jeff Hoffman. Ham havde jeg besøg af i sidste uge. Han er astronaut, og det var ham, der skiftede optik på Hubble-teleskopet. Ham, der gjorde, at det kom til at se skarpt. Det her er første gang nogensinde, der blev lavet ilt på Mars i den her maskine. Vi lavede 5,37 gram, og det er nok til at holde en astronaut i live i cirka 10 minutter. Så det er bare en lille prototype på en maskine, der skal vise, at det kan lade sig gøre, og den skal vi så lære at opskalere. Nu har vi kørt med den 5 gange, og i alt lavet 36 gram. Det er mere end, hvad der skal til at holde en astronaut i live i en time. Så det virker. Og vi er ved at lære, hvordan vi skal opskalere den. Det her er så prøvetagning, og det er gået godt. Vi har taget nogle prøver, som skal hjem, og så opdagede jeg derude, jeg er sikkerhedsrepræsentant, jeg opdagede, at brætterne ikke bliver slået ned. Det er vigtigt at huske at slå brætterne ned, inden man skyller, fordi de der aerosoler, man skyller op, de hænger altså i op til 3 timer i op til 1,5 meter over. Så det vil jeg bare sige, og så er længden tilbage. Og så håber jeg, I har fået noget ud af det. Vanvittigt spændende, men det er jo også, altså det er, jo, det er faktisk også en, altså første gang, at vi i det udenrigspolitiske selskab, altså også kigger på udenrigspolitik uden for jordens grænser, kan man sige, ikke? Og spørgsmålet er, kan man overhovedet definere udenrigspolitik uden for jordens grænser? Men jeg synes, du sandsynligt gjorde det meget godt med alle de eksempler på det samarbejde, der rent faktisk er. At det her med, at det er faktisk et internationalt samarbejde, og det er det, der i virkeligheden gør, at man kan opfinde ting. Ja, indtil videre har vi jo holdt kineserne udenfor. Ja, det er det. Jeg kan sige, hvis der er nogen, der har problemer i rummet, så smider alle, hvad de har i hænderne, så får vi at vide, at I må vente, til vi har løst det her problem. Og så bruger man de her Deep Space Network, de her ting, man bruger til at kommunikere med rummet, på at hjælpe hinanden, og så tager de eksperter, der er i forskellige lande, de hjælper til der, hvor de kan, for at redde en sonde. Der har været japanske sonder, der har været en israelsk sonde på månen, og, som var ved at glippe. Ikke? Så man gør, hvad man kan for at hjælpe hinanden, uanset hvor man kommer fra. Jeg tror også, man hjælper Kina. Ja. Men jeg ved det ikke fra selvsyn. Ja. Men i hvert fald så er Rusland med. Og det virker jo ikke som om, at de spændinger, der har været altså siden 2014 mellem Vesten og Rusland, har påvirket det internationale rumsamarbejde. Vi mærker dem ikke. Altså, jeg har gode venner i Rusland. Og, ja. Og jeg tror også, det er vigtigt for freden simpelthen, at man har venner over grænserne. Ja. Og at man sørger for at arbejde sammen. Og det her med, at nogen mener, at man skal boykotte Israel, fordi de ikke opfører sig ordentligt, det mener jeg ikke, man skal. Man skal fortælle dem, de ikke opfører sig ordentligt. Det gør man bedst ved at have venner der og vækstvirke med dem. Ikke? Ja. Fordi de er også vigtige i det her samarbejde. Alle er vigtige. Alle har noget at bidrage med. Ja. Noget andet, som jeg også stussede meget over, som, det var det her med, at jamen for det første, altså de der 200.000, du havde lånt. Ja. Fik du dem tilbage, eller kom du bare til... Det var mine egne penge. Det var dine egne penge. Dem. Jamen, jeg fik dem tilbage. Jeg var bare nødt til at garantere. Ja. Det var aldrig sjovt, fordi jeg sad derovre, jeg var ikke klar over, hvor meget jeg egentlig havde brug for. Jeg vidste ikke, det tog så lang tid. Så på et tidspunkt, så sad jeg i kontrolcenteret med nogle kollegaer og ringede hjem til min bankrådgiver. Jeg har brug for en højere kassekredit. Og jeg sagde, at jeg er på Mars tid lige nu. Altså, og det, jamen, det ved hun da ikke, hvad det betyder. Jo, det ved hun godt. Hun ved godt, hvad jeg laver. Så det fungerede fint. Ja. Altså, og jeg fik den kassekredit, jeg havde brug for. Der var ikke noget problem. Men det vil sige, du sagde også noget om tidligere, at det handler, nogle gange bliver man bare nødt til at hoppe på en opgave, også før man egentlig har pengene, eller bare fordi man ved det. Man bliver nødt til at sige ja til den, men når man så skal bygge noget, altså til den sidste mission, der havde jeg købt dele for 80.000 kroner, inden jeg havde fået en bevilling. Og det var svært at få den. Vi blev faktisk red flagged, som NASA kalder det, som risiko for missionen, fordi vi ikke havde en bevilling. Mm. Og så, det er også en lang historie, men jeg mødte en, som jeg egentlig ikke kendte ret godt, men når jeg ikke lige har kollegaer i nærheden, jeg skal noget sammen med, så sætter jeg mig typisk og spiser frokost med en, jeg ikke kender. Det var så Kurt Kær, som var konstitueret leder af museet, hvor jeg har kontor. Og han kom til at spørge, efter vi lige havde snakket lidt sammen, han havde en PhD-studerende, der skulle til San Diego, og der kendte jeg en, og det viste sig, at de var i familie. Han vidste ikke, hun var det her. Men så kom han til at spørge, hvordan går det med Mars? Og så fik han ellers en spand lort i hovedet, fordi jeg havde lige siddet og læst
Carlsbergfondet have udgivet virkemidler, som de kalder det. Hvad kan man søge penge til næste år? Og det, der kom nærmest noget, jeg kunne bruge, det var at søge op til 100.000 til en felttur til næste år. Og jeg havde brug for noget. Jeg havde brug for 2,5 millioner til noget 5 år i tiden næsten. Ikke? Så det fortalte jeg ham så. Du skal snakke med Lars Stemmerik, sagde han. Og Lars Stemmerik, han sidder i Carlsbergfonden. Ham har jeg snakket med mange gange. Jeg vidste ikke, at han havde noget med Carlsbergfonden at gøre. Og det var sådan mere socialt, vi havde snakket sammen. Han er paleontolog og lavede en masse spændende ting. Og han synes også, det var sjovt, hvad jeg lavede. Ikke? Så jeg rendte ham på dørene i 3 dage, men han var på felttur, så jeg kunne ikke få fat i ham. Så endte det med, det var sådan en torsdag, hvor jeg skulle med venner til Sverige og holde fri fredagen også. Så jeg skrev en lang mail til Lars Stemmerik. Og da jeg så ankom over til Sverige, så skulle jeg lige tjekke min mail, så var der først en mail fra Lars Stemmerik. 2 timer senere kom der en fra Flemming Besenbacher. Du skal bare sende en ansøgning. Spørg om 2,5 millioner, som du har brug for, men skriv ind titlen på din ansøgning. Skriv, at den er indsendt på opfordring af Lars Stemmerik og Flemming Besenbacher. Og så var titlen en felttur 250 millioner kilometer hjemmefra i år 2021, plus løn til en essentiel ekspert. Og det fik jeg 2,5 millioner til. Og så kunne vi bygge de her kalibreringsværk. Men hvad betyder det? Altså det fordi man kan fornemme, at du... Altså hvad betyder det for dine muligheder, det her med, at der hver gang er den her usikkerhed omkring penge, og de skal søges? Og, er det noget, der forhindrer dig? Er det noget, som man politisk skal bakke op om, for eksempel? Jeg ved, der er en space-strategi, men... Om der også er penge med i det, eller om det... Det er noget med jordobservation, noget med klima og sådan noget. Ja, ja. Men MOXIE er jo, den samler CO2 fra atmosfæren og laver ilt og kulmonoxid. Kulmonoxid kan man lave syntetisk gas af. Ja. Så det er noget, man kan bruge her på jorden også. Ja. Og det er der også folk, der gør. Ja. Men der er ikke interesse for det, desværre. Fordi jeg tænkte også med det her vanvittige kamera. Ja. Altså det må jo også være noget, der kan omsættes til noget relevant her i hvis de her kameraer kan vel masse altså produceres i industrien i forhold til... Nej, det kan ikke betale sig. Det kan ikke betale Nej, sig. Nej, det er for specielt. Ja. Det skal kunne for meget, som ikke er nødvendigt. Altså i virkeligheden, så er det, man sender til Mars, enormt primitivt i forhold til det, man bruger på jorden. Man har meget mere sofistikerede instrumenter her. Det skal kunne holde til, at vores kalibreringstargets, de skulle... temperaturcykles fra minus 135 til plus 75 grader 405 gange, inden de blev kvalificeret. Og vi troede, at choktest og vibrationstest var det, der skulle slå dem ihjel. Men det var den her termiske test, det kunne de ikke holde til. Vores lim var for hård, så keramikkerne revnede. Så vi måtte konsultere DPL, og de har, det er sådan for NASA-institutioner, at de har adgang til også alle patenterede data fra virksomheder. Så de vidste, hvad kan de her epoxier, som forskellige virksomheder laver. De har en database med mere end 10.000 forskellige epoxier. Så jeg havde adgang til databasen og til de eksperter, der kunne hjælpe mig med at finde den rigtige lim til det her. Og så endte det med, at vi fik det lavet, men vi måtte igennem 3 tests, hvor vi testede det. Og jeg fortalte, at jeg fik en gratis test til Mars Exploration Rovers en gang. Og den næste, der spurgte jeg så, vil I helst have, vi takker jer i publikationerne, eller skal jeg betale for det dengang? Og der vil de gerne have betaling, så der betalte jeg 12.000 eller sådan noget per test. Men nu var de fusioneret, så det blev altså noget dyrere. Det kom til at, jeg tror, det kostede 70.000 per test. Ja, det var det mere omfattende test. Så det havde jeg ikke penge til. Jeg havde budgetteret med 40 til én test. Så pengene slap hurtigt op. Så jeg bad dem om at lave noget gratis igen, for de sidste havde jeg ikke flere penge. Så vi brugte en masse penge på de her tests. Men hvad tror du, det betyder for os, altså for Danmark, nu er vi jo meget med udenrigspolitik, hvad betyder det for vores renommé, at vi deltager i sådan nogle missioner her? Altså, er det nogen, der lægger mærke til det? Lægger man mærke til dig som dansker? Amerikanerne lægger mærke til det. Ja. Jeg ved ikke, om man gør det også herhjemme, ikke? Fordi da den her landede, var der mere medieomtale, end der nogensinde har været før. Ja. Men jeg kan fortælle, til Mars Exploration Rovers, der fik vi var ved at give op, og jeg havde sat deadline til 15. november. Hvis ikke jeg har en eller anden form for støtte eller tilsagn for støtte, så trækker jeg Danmark. Ja. Og det, så fik jeg så et uofficielt tilsagn fra en fondsbestyrer, hvis navnet jeg ikke vil nævne, for han måtte ikke støtte. Vi havde simpelthen, det jeg fik at vide langt inden i det år, var at hvis jeg først havde fået en lille bevilling fra Forskningsrådet, det havde jeg fået, og jeg havde sagt, jeg kan ikke gøre det for de penge, så er det en fejl, at de ikke trækker det.
Fordi det betød, at fondene må ikke tage sig restfinansiering, så de må ikke give mig resten af pengene. Men jeg fik en bevillingsskrivelse den 18. december. Den 19. december bestilte jeg 2 lejligheder i Pasadena, og den 2. januar rejste vi 3 mand derover, og den 20. januar kom den 4., og så var vi der 4 måneder arbejde. Der havde jeg en helt surrealistisk oplevelse, fordi min kone fortalte, at hun så i TV2 vores daværende rektor, Linda Nielsen, sidde sammen med Christian Rovsing foran et panorama. Jeg havde taget nogle billeder i det panorama. Der sad de der og diskuterede, hvor spændende det ville være, hvis Danmark var med til sådan noget. Ja. Og der var vi. Vi var 4, der tog billederne. Ja. Og det andet, det er jo så, det vil sige, vil det være, altså nu vil du sikkert sige ja, men det der med, er det noget, vi skal tænke i sådan rent udenrigspolitisk i virkeligheden? Altså sige, at vi skal have, altså, fordi det synes jeg også er noget af det her, altså Niels Bohr Instituttet har jo produceret et enormt antal Nobelprismodtagere i virkeligheden over tid. Ja. Altså, selvfølgelig er der også andre, der har været involveret i det, men bare det, at man har skabt det her miljø, at man har skabt det her internationale forskningsmiljø, betyder, at der var det her, der er det her billede, hvor 17 ud af 27 har modtaget Nobelprisen, ikke? Og der er konkret måske 4, man direkte kan sige, kommer fra det. Ja. Altså, hvorfor er det signifikant? Er det signifikant for os sådan? Altså, Steve Squires, som jeg har arbejdet meget sammen med, han har modtaget det, der svarer til Nobelprisen inden for planetfysik. Det er et lille samfund. Vi er 1000 over hele verden. Ikke? Ja. Typisk 400 på sådan en mission. Ja. Så det er, på den måde er det småt. Ja. Men jeg havde en oplevelse på JPL på et tidspunkt, fordi den danske handelsattaché i New York, han var på besøg sammen med en fra en privat virksomhed, der havde været med til at lave Ørsted-satelliten. Der havde JPL lavet en lille flyer med, hvad JPL havde med Danmark at gøre. Og der var en side med Pathfinder, Mars Pathfinder, og så var der en halv side med flere andre missioner, de deltog i. Men det, der fyldte noget for dem, det var Pathfinder. Ja. Og så kom de ind og spurgte, er der en dansker til stede? Og jeg sad i mødelokalet. Kan du ikke lige fortælle de her folk, hvad I går og laver? Så kiggede jeg ud og så den der flyer. Jeg var ikke klar over, at det var sådan, de så på det, men det var også der fyldte noget, ikke? Og det var det her lille, hvor vi betalte 2/3 selv. Ja. Nu vil jeg høre, om der er spørgsmål. Ja, Kenneth. Jeg kan lige vente. Får du lige en hensyn til dem derhjemme, skal vi lige have mikrofon på. Og jeg holder den af smittehensyn. Først og fremmest tak for den store indsigt, du har. Jeg er nysgerrig på at forstå, når du viser alle de her flag, så får vi lidt en forståelse af, at der er nogle nationalstater bagved de bidrag og de folk, der kommer på en eller anden måde. Sådan en repræsentation for en nationalstat. Nationaliteter af de folk, der er med. Det er ikke nationalstater. Der er de folk. NASA har det sådan, at de kan betale folk i USA. Hvis vi rejser til USA, så kan vi arbejde derover og blive betalt. Jeg har fået at vide, eller jeg blev spurgt på et tidspunkt, betyder det så meget for dig, at det foregår i Danmark? Hvorfor kommer du ikke bare over til os? Så de folk, der er fra andre nationer, de har selv rejst pengene, ligesom jeg skal. Jeg skal ikke betale ud af til for at få sådan noget gjort. Men bag ved mange af dem her, der er vel nogle skattepenge, som egentlig har en politisk tilknytning, og derfor har et slags nationalt islet. Måske ikke så meget i Danmark, fordi jeg synes, jeg får et indtryk af, at det er faktisk meget lidt, I får fra det offentlige. Men jeg er selvfølgelig igennem KU og så videre, men du skal ofte have penge fra for eksempel fonde og bidragsyder og så videre. Med den allerede nye verden, hvor der kommer SpaceX ind over Blue Origin, Virgin Atlantic, alle de der ting der, hvordan ser du udviklingen inden for det, I laver, som er deep science og så videre, og så de her kommercielle, meget kommercielt dreven. Altså, er det en ny verden, vi skal til at forholde os til, og hvordan? Men de har også en interesse i science. Altså, de har også en interesse i science, og det er fantastisk at se den entusiasme, der er, når SpaceX sender noget afsted. De har udviklet raketter, som både NASA og ESA har forsøgt at udvikle nogen, der kan lande igen, og de ikke kunne finde ud af det. Det har Elon Musk gjort. Og det betyder, at de raketter, vi kommer op med, nu er blevet billigere. Så vi, MOXIE-eksperimentet for eksempel, det er sådan en lille gylden boks der, fordi SpaceX har lavet raketter, der gør det billigere, så måtte United Launch Alliances, som sendte os op, de måtte reducere prisen på deres raket,
Så pludselig havde vi penge til års i budgettet, så nu har vi en, det, der hedder en engineering model af MOXIE på jorden. Det havde vi ikke råd til at bygge ellers. Altså, nu har vi en. Og det er jo kun på grund af SpaceX. Så det, og de er også selv interesserede i science. De skal jo løse de samme tekniske problemer, som vi skal. Elon Musk, han vil sende folk til Mars. Det kræver, at man kan producere ild lokalt for at få folk hjem igen. Det kan han ikke bare tage med. Det kræver af størrelsesorden 5 raketter af Saturn 5-størrelsen, alene for at sende den ild ud, man skal bruge til at sende folk afsted fra Mars igen. Så det skal man lave på stedet, simpelthen. Der er ingen anden vej, og det skal han også. Så du er positiv? Absolut. Det er kun en hjælp, og jo mere konkurrence, jo bedre. Og jeg tror, at kineserne er meget ambitiøse også, og det kommer også til at hjælpe os. Jeg tror ikke, amerikanerne vil sidde på deres flade og se kineserne lande på Mars, før de selv gør. Det tror jeg ikke. Hasse, du skal lige vente på mikrofonen. Jeg blev ikke klar over, har man fået prøver hjem fra Mars overhovedet? Og hvad er fordelen ved at kunne få dem hjem og analysere dem hjemme frem for deroppe? Og så anden spørgsmål. Forventer du, at Mars-mænd er røde eller grønne? Det her med prøver. Vi har 100 kilogram sten, som vi ved kommer fra Mars. Det, der er problemet ved dem, er, at vi ved ikke, hvor fra Mars de kommer. Så det, vi gerne vil, og det er en slags, der er solide og hænger godt sammen, ellers havde de ikke kunne holde til at komme først fri af Mars og så ind til jorden. Så det, der er fidusen ved at gå ud og hente prøverne selv, det er, at vi kan tage dem, hvor vi kender den kontekst, de er taget i. Vi kan se hele geologien. Hvordan ligger de her? Hvordan er de dannet? Har der sivet vand ned igennem? Og en af grundene til, at vi er så interesserede i for eksempel de her deltaer, det er, at de er dannet af små partikler, der er eroderet væk under en gletsjer og er bragt ned i den her sø. Og sådan nogle små partikler, de har det med at klistre organisk materiale til, hvis der er noget. Så hvis der har været biologi, så forventer vi at finde spor af organisk kemi, der har med den biologi at gøre på overfladen af de her partikler. Og det har så været, det har ligget under vand i første omgang og aflejret som noget, der er blevet til sten. Og i første omgang er det beskyttet af måske 200 meter vand mod kosmisk stråling. Og det vi nu kan se, det er, noget af det her er skrevet sammen. Og kosmisk stråling trænger over en meter ned, så vi skal finde noget, der er relativt frisk skrevet sammen, for vi kan få noget, der ikke er beskadiget af kosmisk stråling. Men selv det, hvis vi kan finde noget, hvor der er en høj koncentration af noget, der har med biologi at gøre, så kan vi lære en masse af det. Jeg forventer, hvis der har været mikrober derude, hvis der har været noget overhovedet, så er det mikrober. Og det, der for mig er så super spændende ved Mars, det er, at efter alt, hvad vi ved, så størknede Mars-overfladen før jordoverfladen størknede. Og det vil sige, at der har været betingelser for, at liv kan opstå og formere sig på Mars, før det skete på jorden. Og tilsyneladende så har den periode, hvor det har været gunstigt for liv at udvikle sig på Mars, har været kortere, måske endda meget kortere, og måske endda så kort, så det kan tænkes, at der er opstået liv flere steder på jorden. Er det sådan, at alt liv er af samme slags? Alt DNA, vi finder i organismer på jorden, vender på samme måde, fordi der har været konkurrence, og der er kun én slags, der har vundet. Det, der er så spændende på Mars, det er, at måske kan man finde mere end én slags. Jeg ved det ikke, det er slet ikke sikkert, at der er noget, men hvis der er noget, så kan det være, at der er en mulighed for at finde noget, der er enormt interessant. Og det bliver det helt store, så kommer der Nobelpris ved det. Så jeg har lige et spørgsmål til, og det handler netop om det med livet på Mars, eller hvornår var det, at forandringerne skete? Altså ved man, hvornår de her forandringer skete på Mars? Altså det her med, at lige pludselig der har været floder, der har været det ene og det andet. Altså hvad skete der? Hvorfor forandrede det sig? Jeg tror, jeg har noget om det faktisk. Nu ved jeg ikke, hvor langt det er, for det er noget, det jeg klippede væk. Ja. Det kan jeg ikke lige finde. Men det, jeg viste et paper, Jens havde, hvor han havde studeret de her siliciumforekomster. Og en af de resultater, der er der, det er, at der har været vand rigtig mange gange i Gale-krateret. Og det er for mere end 2,5 milliarder år siden, der har været vand mange gange. Så der har været vand i søer igen og igen, måske i 100 millioner år.
måske kun i 10 af millioner år. Vi ved det ikke rigtigt, men der har været vand mange gange, rigtig mange gange. Og der har været mulighed for, at livet har kunnet opstå. Men om det er sket, det ved vi ikke rigtigt. Men det vi ved er sket, det er, at der har en af den der sonde, der hedder Mars Global Surveyor, der blev sendt ud i 97, den har målt magnetisme af sten ned i overfladen. Og der havde man ikke regnet med overhovedet at se noget. Den havde et spektrometer med, som skulle måle magnetiske signaler. Og da man kom ind i kredsløb om Mars, der kom man dybere ned, end man egentlig havde regnet med. Og der målte man et signal, der var enormt kraftigt, så man troede, der var noget i vejen med instrumentet. Man prøvede at slukke det og tænde det igen, men det var god nok, der blev ved med at være noget. Og det, der så viste sig var nogle klipper i Mars overfladen, som er magnetiseret, fordi Mars engang har haft en dynamo på samme måde, som Jorden har. At der har været noget flydende inde i kernen, der har bevæget sig hurtigt nok til, at man kan lave et dipolfelt. Sådan lidt har Mars haft en gang til synlædende. Det har den ikke længere. Og vi kan se et krater, der er fra 4,2 milliarder år siden, det har, hvor det krater har ramt Mars, er der ikke længere noget magnetfelt, og det er ikke kommet igen. Så på det tidspunkt var dynamoen ikke kraftig nok til, at den kunne drive det her dipolfelt. Så der er sket noget, og det der så sker, når der ikke længere er et dipolfelt, det er, at solens energetiske partikler, de partikler, der bliver sendt ud fra strålen, fra solen, de eroderer atmosfæren væk lidt efter lidt. Og derfor er atmosfæren blevet så tynd, som den er. Der har måske været 2 bar engang. Måske kun en halv bar, det ved vi ikke. Men der har været sådan, så det har kunne understøtte det, at der har været flydende vand. Lige nu, hvis man hælder vand ude på overfladen af Mars, så koger det samtidig med, at det danner isterninger. Det er sådan meget specielt, fordi trykket er så lavt, som det er. Man kan ikke have flydende vand lige nu. Så skal der salte i, eller sådan noget. Ikke? Og altså, det sidste spørgsmål er jo så, at det, som er sket på Mars, kan det så sige noget om, hvad der potentielt kan komme til at ske på Jorden? Eller er det for langt at lave en... En af de ting, man i hvert fald kan bruge studier af Mars til, det er at justere nogle af de parametre, vi bruger i klimamodeller. Ja. Fordi en af de ting, der komplicerer klimamodellerne meget på Jorden, det er, at vi har hav og havstrømme og vekselvirkning mellem atmosfæren og havet og strømmene i havet. På Mars, der har vi atmosfærisk cirkulation, men vi har ikke noget hav. Og det vil sige, at man kan få styr på nogle af de parametre. Og jeg er ikke ekspert i det, men der er i hvert fald nogle af de ting, man kan lære af klimamodeller på Mars, som man kan bruge til at finjustere nogle af parametrene i klimamodellerne, vi laver på Jorden. Hvor meget det hjælper, det ved jeg ikke. Men altså, det er i hvert fald ikke... Det er umagen ved at gøre noget ved, i hvert fald. Så spurgte jeg dig også lige, hvor mange er I på Niels Bohr Instituttet, der arbejder med det her? Jamen, det var jeg ret overrasket over. Der er en, ham der har designet det her kalibreringstærket, han hedder Kjartan. Ja. Han er lektor, men hans penge løber ud i 23. Han er jobsøgende for øjeblikket. Og det er jo den sidste. Jeg går på pension om 4 år eller sådan noget, og så er det slut. Så er det slut? Så er det slut, ja. Men vi har nogle studerende. Vi har en postdoc, som er med til at forfatte den der. Vi har en PhD-studerende. De har begge to selv skaffet deres penge. Den ene fra Sverige, den anden fra Italien. Så har vi nogle specialstuderende. Jeg har en på Moxie. Vi har 5 på Marskamp-teamet. Og så er der en kollega, som arbejder med Supercamp. Jeg har ikke nogen studerende på Supercamp for øjeblikket. Jeg bruger al min tid på Moxie. Så vi er ikke ret mange. Ikke ret mange. Og er der nogen, som tænker i, altså på instituttet for eksempel, der siger, hov, vi har noget kompetence her, vi har noget deltagelse, vi har noget... Hvordan... kan vi sørge for, at det ikke bare er sådan, altså tænker strategisk, altså jamen, vi har det her niche, det vi har været med. Vi har været med på de her ting, vi har lavet de her... Ja, det er lidt nedslående, fordi det, de tænker, er, at vi skal på en eller anden måde betale for at kunne flytte over i bordbygningen. Ja. Jo flere vi kommer af med, jo bedre. Ja. Det er sådan, de jeg har været til pensionssamtaler, eller hvad hedder det, aldringssamtaler med min institutbestyrer, som har spurgt, går du ikke snart på pension? Ja. Fordi de har brug for pengene til at tage nogle nye folk. Så det er ikke sådan, det ser ud. Altså. Det er slet ikke sådan, det ser ud. Nej, desværre. Nå. Der er ikke i hvert fald, måde, der er ikke der er lidt udenrigspolitisk debat, vi her kan altså, i relation til rummet. Men Morten, tusind tak for den her fantastiske rejse, vi har været på til Mars. Og for at gøre os både klogere på noget, som måske er lidt svært for os at forstå, men samtidig også kan jeg høre rummer en masse perspektiver. Så tusind tak for det. Jamen tusind tak for...
Tusind tak for jeres spørgsmål og for jeres interesse og jeres tålmodighed.